det, jeg har fået ud af eventet her, det er at komme lidt tættere på de konkrete forståelser af AI. Der er meget bullshit-bingo og abstrakte termer. Nu kom der noget krop på, hvor man fik nogle eksempler. Jeg er en virksomhed, hvor vi har sat den digitale rejse på turbo nu her, hvor vi rigtig gerne vil forsøge at samle data i et system, sådan at vi kan dele dataene, og så vi alle sammen kan tilgå dataene. Det synes jeg er rigtig interessant, og der er det både AI, vi tænker ind i det, og så også Microsofts eget produkt. Jeg er blevet klogere på, hvordan vi kan bruge AI, og hvad vi kan forvente os af AI i fremtiden. Jeg tænkte jo bare, at det var nogle robotter, der gjorde noget, men det er jo lige pludselig noget data, man så ikke helt har styr på, men man skal ikke være så bange for det. Og generationsmæssigt, så er det jo nok også vigtigt, at også gamle vi ligesom også kommer med på vognen. Det er en rigtig spændende lejlighed til at få et indblik i, hvad der kommer til at ske i fremtiden, og få et rigtig godt indblik i de nye produkter, der kommer, og hvordan man kan bruge det aktivt i dagligdagen. Det, der især har ændret lidt af min holdning til AI, det var det her med kildekritik. Kan man se, hvor informationerne kommer fra? Og det har været en stor kritik af AI indtil videre. Og det fik vi faktisk et svar på her, at man kunne bruge Explainer AI til at regne baglæns, og så er det pludselig brugbart for en helt anden planet. Det der med at sige, hvordan når du kommer frem til viden, og hvordan kan vi validere, at det resultat, som AI'en producerer, er tilfredsstillende og til at stole på. Det er en vigtig del. Noget af det her det er svært at forstå, så hvis man kommer til en event her hos Supporter, så skal man lige lade være med at have tænkt, jeg skal have derud af det, men lige have det her scope, fordi det synes jeg er sådan et arrangement, som i dag kan. Det svarer ikke på et præcist spørgsmål, og det er heller ikke meningen. Kom ud og være med. Det er nogle dejlige lokaler. Folk er søde og rare, og man får nogle indspark, man kan bruge sin hverdag. Arrangementet er spændende og professionelt sat op, men det er også nogle spændende personer, der kommer til møderne. Så skynd jer at melde jer til.